Det jeg har med til jer her, det er en unik mulighed for jer, der godt kan tænke jer at komme til Sydafrika. Rejsen her går til Eastern Cape, ned til et areal på 50.000 hektar på fri vildbane. Og det er lidt atypisk for Sydafrika, da meget af det er hegnet dernede. Men det vil sige, at der er ingen vildhegn rundt om arealet eller inde i arealet. Det eneste, de vil støde på, det er lidt kvæghegn. Turen her, den inkluderer 7 dage, 6 nætter og 5 jagtdage. Der er inkluderet 3 stykker vildt i alt. Et primært stykke vildt, som er en kudu, en waterbuck, en zebra eller en hartebeest. Derudover der kan I skyde 2 stykker vildt, som kan være en springbuk, en diger, en warthog eller en blæsbuk. Så det er altså de her dage, inklusiv 3 stykker vildt, for 2.900 euro. Lidt over 20.000 danske kroner. Så det er en rigtig god mulighed for jer, der gerne vil afsted sammen, fordi stedet hernede, de kan tage op til 10 jæger på én gang, og der er 6 terminer til rådighed, så er I en stor flok venner eller veninder, der gerne vil på tur sammen og jage sammen, jamen så er det her et rigtig godt sted. I kan også tage jeres hustru eller jeres mand med. Det koster 140 euro per dag for en ledsager. Så tag fat i Erland, en af vores konsulenter her ved Moos Jagtrejser, så vil han helt sikkert gerne hjælpe jer med at booke rejsen. Kan I have en god dag?